Nu går turen til enden af Grønnegade og ud til Riberhus Slotsbanke. Hvor tidligere slottets vindebro lå, fører nu en lav jorddæmning over voldgraven. Riberhus Slot er væk, men på Slotsbanken står en statue af dronning Dagmar. Hun var gift med kong Valdemar Sejr og døde på Riberhus i år 1212, kun 7 år efter hun var kommet til Danmark. Dronning Dagmar nåede i sin korte levetid at blive meget afholdt af danskerne, og der blev skrevet flere folkeviser om hende og kong Valdemar. Den mest kendte dronning Dagmar ligger i Ribe Syg, spilles af Domkirkens klokkespil hver dag kl. 12 til 15. Smykket Dagmarkors er opkaldt efter dronning Dagmar. Skibroen er Ribes havn. Se stormflodssøjlen med markeringer af stormfloder, der har oversvømmet Ribe igennem tiderne. Den øverste ring, 6,10 meter over normal vandstand, viser den stormflod, som i 1634 druknede flere tusind mennesker. Denne stormflod kaldes den store menneskedrukning. Selv i Ribe Domkirke stod vandet højt. Under orkanen i 1999 måtte Mandø evakueres, og i Ribe undgik de kun med lidt held ikke at blive oversvømmet. Orkanen indtraf nemlig ved lavvande, men var den kommet ved højvande, havde de haft vand i Ribes gader. Ribe diget blev bygget i 1912, og selvom der har været store stormfloder siden, har vi ikke haft vand i Ribes gader på grund af oversvømmelser. Ribe Domkirke ligger langt under gadeplanen. I sin tid blev det bygget på et lille indlandsklit et par meter over gadeplanen. På grund af århundreders ophobning af byggematerialer og affald har omgivelserne hævet sig. Måske er noget af ophobningen lavet bevidst på grund af stormflodsfaren. Jo højere byen lå, des mindre risiko for oversvømmelse. Ribe Domkirke er den eneste femskibede kirke i Danmark. Den blev påbegyndt ca. 1150 og stod færdig ca. 1250. Mindst 2 danske konger er begravet der, nemlig Erik Emune, han døde i 1137, og Christoffer den Første, han døde i 1259. Prøv at lytte til kirkens smukke klokkespil. Vi spiller hver dag kl. 12 og 15 melodier om dronning Dagmar. Kl. 8 og 18 spiller det bror som salme, den yndigste rose er fundet. Maren Splid var den sidste heks i Ribe. Hun blev født i år 1600. Maren var gift med Laurits Splid. Han var skrædder. De levede i middelklassen. Der blev vendt op og ned på tingene, da Didrik, den anden skrædder i byen, blev syg. Han kastede ting op, som folk var sikre på var levende. Da Didrik blev rask, kom han i tanke om, at han havde skændes med Maren morgenen før han blev syg. Didrik var sikker på, at det var hekseri fra Marens side, fordi hun lovede ham ulykke. Didrik vidste, at han ikke kunne melde Maren på hekseri, på grund af så ville folk tro, at han gjorde det for at få en ram på Laurits. Da Didrik begyndte at sprede rygter om Maren, så hun ville blive dømt som heks. Den første retssag kom op i 1637, men Laurits fik hende ud af det. Det var Didrik ikke tilfreds med, så han talte med kongen og fik sendt Maren til Blåtårn i København. Der var hun i 9 måneder, hvor hun blev tortureret. Da hun endelig erklærede sig skyldig i at være et heks, blev hun sendt tilbage til Ribe, hvor hun blev brændt den 9. november 1641. Ribes gågade hedder Overdammen, Mellemdammen og Nederdammen. Den blev dannet som dæmning over Ribe Å i 1200-tallet. Og blev allerede på det tidspunkt byens hovedgade, hvor købmændene foretrækker at ligge deres hus. Dæmningerne deler åens strøm i 3 smalle brusende løb med stærkt fald. Vandkraften blev brugt til at drive byens vandmøller. For enden af Nederdammen ved Sankt Nikolajsgade er endnu et enkelt vandhjul tilbage for byens vandmøller. Møllen hedder Ydermøllen og er fra 1526. Da kong Frederik den Første gav Riberborger Christian Nielsen Kremer tilladelse til at anlægge en mølle uden for Nørreport i Ribe. Til gengæld skabte kongen for at betale 50 gylden tilbage, som han havde lånt af Christian Nielsen Kremer.
Møllen blev malet mel indtil 1960.